kæmpe stor del af min hverdag. Jeg kan godt lide, når vi sammen får tingene til at fungere. Jeg hedder Helle, og jeg er plasmaer og teamleader i Schneider Electric. Jeg hedder Tanøj. Jeg er automatiklærling i Schneider Electric. Det er næsten ligesom et detektivarbejde, når man kommer ud til maskinen, at man skal undersøge, hvad er fejlen på maskinen, og hvorfor er den så stoppet. Man skal tænke ligesom to skridt fremad, for de er jo kæmpe store, så man kan godt fare lidt vildt, når man lige kigger på maskinen, inden man skal i gang, står man bare, hvor skal jeg starte fra? Det betyder rigtig meget for mig, at jeg fornemmer, at folk er glade for at gå på arbejde. Where are we coming from? Where are we going to? Jeg hedder Mogens, og jeg er fabriksdirektør i Schneider Electric. Det gør en forskel, at vi arbejder som et hold. Det er det, man får allermest ud af. Det bedste ved mit arbejde er, at når jeg møder op om morgenen og ser, at produktionen kører, og alle varer er der. Når de varer er der, så kører maskinen, og når maskinen kører, så er alle glade, og jeg er også glad. Så. Jeg hedder Navid, og jeg er flowcontroller hos Schneider Electric. Jeg startede for 20 år siden som operatør. Nu er jeg plasmaer og teamleader. At være lærling hos Schneider Electric er en af de bedste beslutninger, jeg har taget. Jeg er stolt af at arbejde for Schneider, fordi det er en ambitiøs virksomhed, som gerne vil udvikle sig og blive ved med at være på landkortet. Det seje ved Schneider er, at jeg selv bruger vores produkter.